Det var den her kulisse, som de nykårede Danmarksmestre blev mødt af, da de kom hjem fra Aalborg. Men lad os lige spole tiden lidt tilbage. For da GOG vandt kampen i Aalborg, stormede flere frivillige og lokale til hallen for at arrangere guldfesten. Lige nu, der skal vi jo gøre klar til den helt store guldfest. Vi kommer jo til at holde en kæmpe fest for drengene. Det kommer til at gå helt amok, det her. Det er jeg helt sikker på. Skal du være med til den fest? Ja, selvfølgelig. Rygtet om guldfest blev hurtigt spredt, og langsomt kom der flere og flere. Da klokken blev lidt over 12, stimlede de gule trøjer sammen og gjorde sig klar til modtagelsen. Hvad er det, vi venter på? At GOG-spillerne kommer hjem. Og hvad skal der så ske? At vi holder en virkelig stor fest. Og langt om længe kom de gule helte hjem. Det er så imponerende. Det går lige de gule hjert. Altså, det er så imponerende. Hvad tænker du om alt det her, I blev mødt af? Jeg siger det hele. Jeg siger det hele, hvor meget det betyder for guden, hvor meget det betyder for Sydfyn, hvor meget for klubben. Jeg har aldrig oplevet lignende. Det vil kun også have vundet det hele GOG, og der er så mange mennesker, der støtter om det her. Det er en fantastisk følelse. Altså, vi er gudme. Der bor ikke nogen mennesker, og alligevel er der mødt så mange om her klokken halv et. Det siger det hele om, meget betyder. Det er fuldstændig vanvittigt. Men det siger alt om, hvor mange mennesker, der er berørt af det her. Og hvor mange mennesker, der har knoklet som sindssyge siden konkursen. For at få GOG tilbage, hvor de hører til. Vi vil gerne snakke mere med GOG-træner Nikolaj Krikhav, men han blev taget fra os. Efter velkomsten udenfor kom spillerne ind i hallen. Der blev holdt taler. Giv dem en sidste kæmpe, kæmpe stor hånd. Og trofæet blev der holdt godt fast i. Det er 15 år siden, vi har vundet det sidst. Det er absolut ikke nogen selvfølge at komme i finale. Det er absolut ikke nogen selvfølge at vinde et mesterskab. Det har vi gjort nu. Så det er en fantastisk følelse og en kæmpe forløsning at stå med i dag. Men vil du ikke prøve at sætte lidt ord på alligevel, hvad det er, den her den betyder for Gudme, Gudbjerg, Ore? Jo, men det er jo selvforståelsen, det er identiteten, det er DNA, der hedder GOG. Og nu er trofæet, efter 15 år, kommet hjem til GOG, og festen, den skal bare fortsætte. Hvordan tror du resten af din aften, den kommer til at forløbe? Jeg tror, man kan finde mig nede på det dansegulv dernede. Så ved jeg ikke, om det er, fordi jeg skal danse, eller fordi jeg bare ligger ned og skal slæbes væk, men jeg skal i hvert fald være dernede på et eller andet tidspunkt, det skal jeg. Og der var allerede en af spillerne, der havde sned sig derned. Jeg har det sindssygt godt. Jeg er en lille smule fuld nu, men ja, du ved, det er mega fedt. Altså, endelig er vi danske mestre, og det er så dejligt.